Her ses varmestuen i Pantheonsgade, hvor flere udsatte dagligt får tag over hovedet. Den ligger lige i centrum af Odense og har gjort det i over 20 år. Nu skal den til gengæld flyttes herud på Østergade 55, der ligger noget længere uden for byen. Og det er brugerne af varmestuen umiddelbart ikke tilfredse med. Ja, der er både Grønlandstunnelen nede i Grønlandsgade, og så er der centrene, og der foregår en masse vold og kriminalitet der rundt omkring. Formand for boligområder og Trygby, Christian Frederiksen, mener derimod, at det er en fordel, hvis man får samlet det hele et sted. Så var det for at få et bedre tilbud til brugerne, både hvor der var sundhedsrum, stofindtagelsesrum, og der var netvarmestuen, det samles. Brugerne af varmestuen er dog bange for, at der kun bliver mere ballade, hvis de kommer ned i området omkring Østergade. Ja, det er fordi alting det bliver samlet i en stor pærevælling, ikke? Ja. Med folk, der ikke kan lide hinanden, og folk, der holder ved sig normalt hver for sig. Ikke? Og Christian Frederiksen er også bevidst om, at det ikke nødvendigvis er alle, der er ligeglade for den nye varmestue i Østergade. Men jeg er da godt klar over, når man laver sådan noget her, så vil der altid være nogen, som ikke er tilfreds. Men vi er nødt til at afprøve. Noget tyder dog på, at brugerne slet ikke vil benytte sig af de nye lokaler i Østergade. Der bliver rocker meget ballade. Så jeg har besluttet mig for, at jeg kommer kun i Nørregade, der ligger en varmestue, og det var god med.